Du skrab til det. Dygtig. Fri. Der var flot. Ej, hvor. Super. Det var godt. Ja, det var godt. Super. Godt. Ja, det var. Og op i kassen. Super, var du god til det. Dygtig bi. Ja, du er dygtig. Stop op. Dygtig, super fri. Ja, du er godt. Stop op. Dygtig, super fri. Super. Twist. Ej, hvor var du skræk. Du var skrab til det. Dygtig. Sådan. Dygtig. Nose. Fri. Nose. Fri. Nose. Fri. Har du det? Super! Det var flot! Sådan! Dygtig! Super!